Frygt ikke nærmere angivet er flydende bekymring, hæftet til en potentiel mulig fremtidig situation, som måske ikke bliver sådan, som man frygter. Måske ikke bliver sådan, som man frygter. Kun indimellem som små sprækker af sort ubehag, midt imellem det, der bare er noget andet. Det der måske bare er, som det altid er. Sådan ok og neutralt, nogenlunde ok og neutralt. Men offer for vores skiftende opfattelser, offer for vores indre kulør. Det er nemlig den dersens frygt, der kommer og tager os, når vi mindst venter, der den kommer midt om natten, når vi ligger der og drømmer og vender os i søvn, og vi kan ikke slippe af med frygten. Vi skal nemlig slet ikke være bange for frygten. Vi kommer og tager os midt om natten, midt imellem linjerne på vores værste drømme, kommer den og tager os. Det bliver måske kun indimellem til sorte sprækker i fremtiden, når vi indimellem i fremtiden you
Birgit Elirigard, Sacha Gatineau, Jean-Jacques Birger, Elstrom.